kiss for you. Hej alle sammen, velkommen til første afsnit af en helt ny sæson, eller en helt ny serie hedder det. Det er sæson 2 af Prank Wars serveren. Og det vil sige, at det er en verden, hvor at vi nu YouTubere, der bare skal prank hinanden. Ja, og bare irritere hinanden med det. Så det bliver mega mega sjovt. Og de YouTubere, der er med, det er I kender sikkert godt serien fra før, men det er Judex, det er MC Kipro, det er Festaben, det er Mr. Spyplant, det er Den Mandige El og Kom Keen og mig og Emil. Ja, så det bliver mega sjovt, og vi er faktisk dem, der er der ikke er noget særligt langt herinde, men jeg har skaffet 8 diamanter indtil videre, så og faktisk så havde vi base et andet sted før, men og så skulle jeg lige rykke nogle ting, det lige derovre faktisk, men jeg glemte min seng, så den skal jeg lige over efter. Så kan jeg også lige se, hvordan det er, fordi det er faktisk ikke almindeligt Minecraft. Det er faktisk modded. Så det vil sige, at man kan en masse flere forskellige ting. Der er buske med bær for eksempel. Blåbær for eksempel. Ja, ganske fint. Sådan der, og hvad er det der? Det er vilde bær, eller hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Men det bliver i hvert fald mega konge, og I må da meget gerne smide like på den her video. Og faktisk så kommer jeg også til inde på min egen kanal og optage en masse af det her, hvor jeg kommer til at prank Emil og alle de andre. Så I må da gerne hoppe derhen også. De skal ikke smadre min seng, dem her, det kan jeg godt sige. Åh nej. Ja, der røg den så. Okay, den ligger lige der. Fedt. Det kan være, jeg lige skal sove egentlig. Sådan der. Men jeg tænker, at vi skal hoppe over til, jeg ved, Judex har en base i nærheden, og så lige markere, at vi har været der. Måske lige smadre nogle af hans ting. Ej, det ved jeg ikke. Men i hvert fald lige sådan lave en lille startsprank der. Så er vi tilbage ved det nye sted, og grund til, at jeg har valgt det her, det er fordi, det er sådan lidt mere, der er køer, og der er får, og det hele er bare fantastisk. Og jeg har min seng med, så den placerer vi bare lige der. Sådan der. Og så skal vi have fået det på en eller anden måde, hvorpå vi kan pranke Judex. Og jeg har været over ved hans base før, han har nogle får. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at farve hans får. Det er faktisk det, vi gør. Vi farver hans får. Det er genialt. Sådan der. Yes. Så hopper vi bare derover af. Jeg ved faktisk, jeg tror det er den her vej. Sådan der. I kan lige, til jer der ikke ved, hvordan det fungerer, så kan I bare lige se her. Det der, det er et sort får. Nu blev det orange. Så, og det grund til, at det er en stor prank og farve hans får, det er fordi, at han skal bruge sin hvide får til hvidt uld. Og det stopper vi faktisk lige. Så tihi. Sådan der. I kan jo skrive ned i kommentarfeltet, hvem det er, at jeg skal prank næste gang. Der er et æble. Takker. Hvem det er, jeg skal prank næste gang, og med hvad? Det kunne faktisk være meget fedt. Sådan der. Det er hele vejen herover. Så er vi fremme ved hans base, og rigtig nok, så har han en kæmpe flok for. Og de er hvide alle sammen, så det er jo ret genialt. Jeg skal lige prøve at se hans base, hvor langt han egentlig er nået. Okay, han er nået sådan ret langt. Men det er herover, vi skal være. Og vi har taget en masse forskellige nice farver med. Så det er bare... Okay, hvid, det hjælper ikke så meget. Sådan der. Vi har også de blå her. Så skal vi bare have farvet hans far. Bum, bum. Da. Okay, at jeg kom på den her prank sådan ret hurtigt, så synes jeg faktisk, den er meget genial. Sådan der. Og så lidt mere der. Der. Wow. Der skal også lige være et par hvide. Sådan der. Okay, og så som man altid lige skal gøre, så skal man lige efterlade et skilt. Hov, et skilt med. Ja, yeah. Hvor jeg skriver, det er mig, der har gjort det. Så det gør jeg her. Prank. Find dine. Nej, hvad skriver vi her? Prank. Dejlig for. Og så lige Mikkel. Sådan der. Ja, det var en god prank, synes jeg.
Okay, hvad har han egentlig i kisterne? Er det lidt for meget at gøre? Nej, okay. Vi smutter tilbage igen. Jeg skal faktisk lige hurtigt have slettet mit tidligere waypoint der. Remove. Sådan der. Yes, yes. Så skal vi bare hjem igen. Ej, er der mere vi egentlig lige kan gøre hurtigt? Er der mere vi lige kan gøre? Nej. Det var måske meget godt det her. Sådan der. Yes. Så hopper vi bare tilbage til vores. Eller så skulle vi måske også lave noget ved de andre. Nej, vi hopper bare tilbage til vores base. Fordi vi har faktisk rigtig meget vi skal nå der. Ja. I kunne lige se hvor langt Judex har været nået. Så det er lidt pinligt, synes jeg. Så vi hopper lige tilbage. Jeg synes faktisk det er mega nice at der er sådan nogle æbler der hænger fra træerne. Det er der jo ikke i normal Minecraft. Så man kan faktisk bare gå hen. Og det samme med pærer. Man kan bare gå hen og så bare plukke dem sådan her. Upti. Plukke. Sådan der. That is luksus. Så er vi tilbage ved vores base. Og jeg synes faktisk det var en meget genial prank. Og ja, vi har en masse forskellige ting. Og vi burde lige dele det op i. Og så jeg har også safir og sådan noget. Jeg ved om jeg burde lave et safir svær. Vi laver lige et mega sejt safir svær. Sådan der. Fordi det er. Men har det 7 attack? Det er faktisk bedre. Sådan der. Fordi det er blot og det er mega nice. Yes yes. Men vi har en masse ting som vi kan se. Vi har også 8 diamanter. Og jeg ved faktisk ikke hvad de der svampe og sådan noget er til. Ikke cotton. Nice. Nå, jeg synes faktisk at vi skal prøve at se om vi kan bygge bare et lille bitte sted til os. Fordi så har vi en god start. Så hvis vi bare ikke kan bygge sådan en lille bitte shelter. Ja, vi burde faktisk bygge rundt om vores kister her. Hov, sådan. Der. Fordi så har vi også noget langt i dag, synes jeg. Så det vi gør sådan der. Og ja, det er faktisk meget godt. Jeg skal lige hurtigt bygge jordet ud her. Men ja, altså som sagt, skriv ned i kommentarfeltet, hvilken prank I vil se næste gang, og på hvilken YouTuber. Nu har jeg sagt i starten, hvem det er, der er med. Så ja, det kan I jo lige skrive. Så tager jeg nok en af jeres pranks. Oh. Så lige der. Der. Ej, det der symmetriske der, det er jeg ikke særlig god til. Vi gør det bare sådan her. Sådan der, og så lige op der. Op der. Hov. Sådan der, så burde vi faktisk også lige fange nogle køer og sådan noget og starte vores egen farm. Og så håber vi bare på at Judex ikke lige kommer tilbage og farver nogle af vores. Så lige sådan der. Åh nej, nu begynder det at blive nat. Sådan der. Hvor skal den være? Den skal være der. Og jeg kan ikke sove endnu. Det skal lige blive helt mørkt. Okay. Så kan vi da lige lave dem her om til fences. Den her skal også lige hurtigt ind i vores hytte. Sådan der. Men altså den første video her, den bliver nok lidt kortere. Det er fordi at jeg bare lige vil, ja, introducere til serien. Og okay, nu skal jeg lige se her. Kan jeg egentlig bare trykke der og så lave dem? Nej, det kan jeg ikke. Så er jeg ved at få lukket en ko ind i min indhegning. Kom så. Yes. Sådan der. Så bliver du bare lige der. Vi skal også lige have den her med. Hehe. Okay, der burde jeg jo faktisk lave en indhegning ved siden af. Har jeg ikke. Vi har den der. Den kan vi lige bruge. Sådan der. Så der er vi lige en kort indhegning. Men jeg burde faktisk allerede stoppe den her video her nu. Og så kan I jo som sagt skrive ned i kommentarfeltet. Hov. Skriv ned i kommentarfeltet, hvem I synes jeg skal prank næste gang. Og ja. Så så gør jeg det næste gang. Sådan der. Så ja, I må meget gerne smide et like på den her video. Og subscribe. Og kom her for. Vi skal også lige hurtigt nå for dig med. Kom så. Yes, Dan. Perfekt. Sådan der, så har vi stammen på to dyr.
Så perfekt. Men ja, i hvert fald, så husk at være god med hinanden, og så ses vi i næste video. Og det her, det er som sagt starten på den her nye serie med alle de andre YouTubere. Det bliver simpelthen så konge. Så ja, vi ses i næste video. Husk at være god med hinanden. Vi ses. Hej hej.